altså omkring dagsbevidsthed, jeg har definitionen, den kan jeg lige nævne. Du sagde, hvad er dagsbevidsthed og hvad er natbevidsthed? Og vi starter med at finde ud af, hvad er dagsbevidsthed? Nej, men det skal vi lige repetere, for vi skal jo ned i det, der er essentielt, nemlig hvad er drømmen for noget? Og der skal vi jo have styr på, hvad er der baggrunden for, at vi oplever drømme overhovedet. Situationen er jo den, at Martinus taler jo alle steder om dagsbevidsthed. Og hvad dagsbevidstheden er, kan faktisk bedst tages ud af livets bog ved at tænke på det, Martinus taler om teateret. Fordi jeget, vores jeg, vores guddommelige jeg, er jo alle steds nærværende. Og er både medspiller i teaterets situation, men er også instruktør og er også tilskuer til det, der sker på et livets teater. Og det gør, at Martinus ligesom kort definerer, at dagsbevidsthed er faktisk den, hvad skal man sige, oplevelsessituation, som jeget oplever igennem sin tilskuerfunktion i teateret. Men da det guddommelige og vores jeg også er medspiller og aktør og maskinmester og alt, hvad man ellers skal finde på at sige, det er ikke fordi jeg er så meget bestand på teater, men han nævner der flere forskellige ting, så kommer han der til at sige, at maskinrummet og automatikken bag ved teaterudspillelsen. Nu skal vi ikke snakke om det med kulisser og alt det forskellige, det ved vi jo godt. Men maskinrummet indeholder noget automatik, som går ind i spillet, livets spil. Og der kobler Martinus begrebet ind og siger, at det er noget lidt mørke bag ved lyset. Og det er derfor, jeg kalder det natbevidsthed, fordi det, der sker med den automatik, det er faktisk talentkernernes funktion i livets oplevelse og udfoldelse i aktørernes spil for tilskuerne. Og der må man så sige, det skal man passe på ikke at misforstå. Jeg nævner det først, fordi det er en fare for misforståelse. Nemlig, at natbevidsthed ikke udelukkende er et spørgsmål om afspilning af talentkerner. Det er langt fra tilfældet. Og det er det, ligesom man kan misforstå i disse udsagn der. Det var i bind 3, det står også, tror jeg nok. Men jeg har henvist til bind 2, hvor Martinus taler en hel masse om drømme, hvor han så også taler om natbevidsthed og dagsbevidsthed. Og hvis vi nu går direkte ind i problemstillingen og siger, jamen, når vi ser på hinanden, så sidder vi her med vores dagsbevidsthed og iagttager hinanden og agerer og gør ved og gør ved. Men eftersom vi på vores nuværende stade arbejder relativt meget med tyngdeenergien, så slider det enormt meget på vores nervesystem. Og derfor er der brug for at få repareret nervesystemet med relativt korte intervaller. Et døgnsintervaller almindeligvis. Og den reparation fungerer ved,
at vi flytter vores dagsbevidsthed her ned på det næste legeme i vores underbevidsthed, som er følelseslegeme, og som er det element i spiralkredsløbet, der repræsenterer kvaliteten af, at vi har fået kosmisk bevidsthed. Vi har ikke kosmisk bevidsthed, og vi får heller ikke kosmisk bevidsthed, selvom vi går ned med vores dagsbevidsthed i følelseslegemet, men det er en måde at flytte energierne, så vi kan få repareret alt det skade, der er sket på vores nervesystem. Det vil jeg sagt bare om det sådan. Nu er vi på vej ned. Nu har vi konstateret, at vores natbevidsthed er en nødvendighed, og at natbevidstheden er repræsenteret ved, at vores dagsbevidsthed er flyttet ned på vores følelseslegeme, som Martinus så kalder natbevidsthed i den sammenhæng, hvilket bare er en anden form for dagsbevidsthed. Men vi skal lige også repetere fra starten, at denne her mekanisme er faktisk kun en kortvarig mekanisme, som benyttes i spiralkredsløbet for at kunne gennemføre de reparationer, der er brug for på nuværende stade. Og så siger vi lige i farten, i hvor lang del af spiralkredsløbet forekommer der natbevidsthed? Hvor lang tid er der forskel på dags- og natbevidsthed? Og der må vi så sige, at det begynder faktisk i særlighedsriget. Fordi der lever væsenerne med det indre oplevelser og repetitioner osv. Og der er natbevidstheden det element i karaktererne og i væremåde, som strækker sig ud på det fysiske plan, fordi disse væsener i særlighedsriget har lyst til at inkarnere i mørket igen, fordi de er blevet trætte af det guddommelige bimseri op i den guddommelige verden. Ja. Og jeg er nødt til lige at tage det med, at den første natbevidsthedssituation, som er deres dagsbevidsthedsforsøg på at blive hjemme på det fysiske plan. Det første, der sker det er, at særlighedsenergierne og væsenernes tyngdeenergier bliver sendt ud som natbevidsthed til at lave solenergier med. Det er det allerførste, der sker. Og meget hurtigt går det over til, at den natbevidsthed, som forekommer hos særlighedsvæsenerne, når de altså ikke bekæftiger sig med deres hukommelsesoplevelser, det er, at den natbevidsthed giver anledning til dannelse af mineralriget. Det skal jeg lige bare tage med jer. Og efterfølgende, når evnen bliver større og større hos væsenerne i særlighedsriget, så vil deres natbevidsthed gå hen og begynde at lave planteriget. Men så begynder natbevidstheden ligesom at fortone sig, sådan så dagsbevidstheden også bliver flyttet ned på det fysiske plan. Men det er det første sted, hvor åndsvidenskaben taler om en natbevidsthed. Men læg mærke til, at den har en anden funktion end den, som vi egentlig skal tale om med drømme. Men jeg nævner det bare for, at I kan have et totalt overblik. Fordi når plante
når væsenerne efter at have været plantevæsener, så udvikler sig så deres forskellige talentkerner og deres forskellige grundenergier får mulighed for at danne dyr, jamen så begynder det jo at blive mere kontant og ligne vores situation med dagsbevidsthed og natbevidsthed. Vi ved jo, hvordan katten den snork sover, når den ligger der. Den har også travlt med at reparere på nervesystemet. Og så må vi så sige, jamen så, vi kender det også fra os selv, og så siger man, jamen hvor lang tid strækker det sig så? Og så må vi så sige, jamen det med dags- og natbevidsthed strækker sig ikke længere end lidt ind i det rigtige menneskerige. Fordi så begynder kraften i tyngdeenergien at tage af, så den ikke på samme måde ødelægger situationen i vores fysiske nervesystem, så det skal repareres på den måde med dag- og natbevidsthed. Og vi skal så lige huske på, og det er jo sjovt, at Martinus, som jo var langt fremme i forhold til os, og som jeg har skrevet og sagt om, jamen han var der, hvor han faktisk var lige ved at gå fra menneskeriget og op i visdomsriget. Han kunne ikke være længere, fordi så ville hans talentkerner ikke evne at inkarnere. Så der var han, og så da han skulle inkarnere, og han var alkærlig, havde kosmisk bevidsthed, så slid hans fysiske inkarnation som Martinus ikke så meget på hans nervesystem, som det slider på vores nervesystem at være her. Så han skulle ikke sove ret meget. Han skulle kun sove nogle få timer, og det er forklaringen på, hvorfor han ikke skulle sove særlig meget. Nå, det her, det er bare sådan noget, jeg danner et billede for jer af omfanget af det, vi taler om. Og så vender vi tilbage til den nuværende situation, hvor vi er enige om, at vi er nødt til at sove og gå over i natbevidstheden for at få repareret vores nervesystem. Og så er det, at vi ved fra åndsvidenskaben, at det, der i realiteten sker, er, at vores dagsbevidsthed flytter sig hen på følelseslægemet. Selvom vi ikke har kosmisk bevidsthed, og heller ikke fungerer som sådan i vores sovetilstand, så bliver det alligevel flyttet derned med de parameters tilstand, som det nu giver mulighed for. Så kan man så sige, ja, men hvorfor er det så ikke ens betydende med, at man har kosmisk bevidsthed, når man er dernede, så er jeg der til at sige, nej, det har ikke noget med det at gøre i den forstand, for Martinus siger et andet sted, at vi i enhver situation har et konglomerat, en sum af dagsbevidstheder fra alle de forskellige riger i spiralkredsløbet, men vores grundlæggende dagsbevidsthed er jo i tyngdelegemet. Men vi alle de levende væsener har også en vis form for dagsbevidsthed, som kommer til deres hjælp og gavn og funktion fra alle de andre lægemer, underbevidsthedslægemer, altså følelseslægemer og intelligent lægemer og intuition. Tag en pastil kort. Tag en pastil og lidt vand. Jamen, det er jeg bare. Og noget at drikke. Det er fint. Men han nævner det ikke så meget. Han siger det et enkelt sted om det der med, at der er lidt fra alle de underbevidsthedslægemer.
Men de dominerende er jo altså her vores tyngdelegeme, som bærer dagsbevidstheden. Men ud fra den synsvinkel er det jo let forståeligt, natbevidstheden, at vi kan komme ned i natbevidsthed uden at have kosmisk bevidsthed. Og det er så det, der sker. Men det Martinus så går frem til og benytter lejligheden til at fokusere meget på her, det er, at i vores natbevidsthedstilstand, som er bare dagsbevidstheden, der er flyttet hen på følelseslivet, der har vi et helt liv, en helt funktionsmekanisme mage til den, ikke helt mage til, men lige den vi har her. Men der er karakteristiske forskelle, og det er en af forskellene ligger i, at når vi er på følelseslægeniveauet der, så er vi ikke nær så bundet af de tunge ting, som vi har her på det fysiske plan. Der kan vi flyve et eller andet sted her vældig hurtigt og så videre og så videre. Vi kan ikke med tankeenergien øjeblikkeligt omstille os til noget andet, som vi kunne, hvis vi var i et af de andre legemer. Og det er derfor, vi ikke er der, fordi vi skal jo være i et legeme, som ikke er så afvigende fra det, vi kender herfra. Så derfor er det følelseslegeme, som langt hen ad vejen er en parallel eller er en pendant til det, vi lever her. Men når vi er der, så oplever vi et helt parallelt liv, som udfolder sig i vores natsituation. Og også altid er advaret jeg imod at misforstå det, jeg sagde før om teateret, det er, at når vi med vores drømme erindrer noget af det, vi har fået med op i dagsbevidstheden fra natbevidstheden, så erkender vi og er fuldstændig klar over, at vi i det natliv, som vi her taler om, der har vi både intelligens, følelse og alt det andet med, så vi reagerer fuldstændig, som om det var vores normale dagsbevidsthed med alle talenterne, som sådan. Det er nemlig sådan, det skal forstås. Og så oplever vi samtidig noget, som vi måske ikke ville gøre på det fysiske plan. Altså hvis man nu kan finde på at gå ud og ville slå nogen ihjel eller sådan noget forskelligt, jamen så siger man, jamen det kunne jeg da aldrig finde på her. Og så siger man, nej, men altså, det tror jeg heller ikke, du kunne. Men der er nogle aspekter, som du endnu ikke har færdig udlevet, og som så ligesom kommer til at bimse lidt dernede i natlivet. Vi skal jo ikke være bange, fordi der er jo, vi oplever jo i natlivet en masse bimser, som er under og gør ved, ligesom vi selvfølgelig også oplever dem her. Og det kan give sig anledning til vores mentale reaktionsmønster, som godt kan være mere aggressive. Men det er vores panorama, kan vi sige, som jeg har klippet ud i pap for jer. Altså, sådan virker det. Men så er det så sådan, at i vores dagsbevidsthed har vi jo ingen egentlig kontakt med det, der sker, når vi sover. Og derfor tror vi bare, at det er sådan nogle, Martinus nævner en masse muligheder for at misforstå det. Men det er nu sådan, at vi en gang imellem får nogle, hvad skal man sige, oplevelsesbilleder op i vores
virkelige dagsbevidsthed fra natbevidstheden. Og disse oplevelsesbilleder, de er noget, som er passeret, imens vi sov, mens vi var dernede. Og så tror man måske, at det er summen af det, vi har oplevet, mens vi sov. Og det er slet ikke tilfældet. Almindeligvis er det kun en lille glimt, som vi oplever, som lige i det, vi vågner. Og som Martinus, og det kan være fuldstændig realistisk i forhold til, hvad vi faktisk oplevede i vores natbevidsthedsperiode. Men i og med, at man mest oplever drømme, når man bliver lidt forstyrret og ikke er rigtig forsovet ind og ikke rigtig vågner naturligt op. Det er det, der er medvirkende til, at vores hukommelsesenergi medbringer noget af det, vi har oplevet der. Og hukommelsesenergien er så rodet i den sammenhæng, at den ofte blander dagsbevidstheds impulser sammen med det, som man har oplevet i natbevidstheden. Og der siger Martinus entydigt, det der, det er slakker, og det er lort og skidt, og kan være totalt løgnagtigt og modstridende med virkeligheden og alt muligt forskelligt, siger Martinus. Han siger det meget hårdt endda. Og derfor er det fuldstændig tosset, hvis nogen, som tror, at de skal fortolke drømme, prøver på at fortolke noget, som stammer fra den slags slakkementaliteter. Men situationen af den er sådan, at det ikke altid. Fordi situationen er den specielle, at sommetider får man en fuldstændig ren og ublandet oplevelse af det, man har oplevet i natbevidstheden med op med sin hukommelse. Men stadigvæk er det ikke en hel oplevelse af, hvad man levede og oplevede, mens man sov, men kun en lille bid, som måske relaterer til opvågningsøjeblikket. Og hvis den ikke er svinet til og blandet op med dagsbevidsthedsrester, så kan man jo godt forholde sig til, hvad man har oplevet dernede. Jeg kender mange af mine drømme, som ikke er blandet med det der. Det er meget sjældent, de er blandet, men altså, jeg husker heller ikke så meget af mine drømme. Men i visse tilfælde, og det dokumenterer betydningen og valøren af natbevidsthedsoplevelserne, det natbevidste parallelt liv til vores almindelige fysiske liv. Men der kan man så opleve, at man i sin natbevidsthed faktisk har oplevet noget fra hukommelsen, fra noget, der er fungeret tidligere, eller noget, som er tidsaktuelt, og i visse tilfælde noget, som sker frem i tiden. Og hvordan skal det nu forstås? Jamen, det skal forstås ud fra den synsvinkel, at når man er på det niveau, så er man i stand til at flytte sit nu frem eller tilbage. Tilbage flytter man det ved hjælp af hukommelsesenergien. Nuet, det er de, hvad skal man sige, aspekter, som man måske er optaget af lige nu, eller det, man bliver påvirket af med sit nuværende reaktionsmønster. Når man bliver præsenteret for alle de bimser, som man oplever i sin nat- og drømmeoplevelse. Det kan være nogle ualmindelige irriterende tosser, som skal gøres ved, eller det kan være nogle meget kærlige væsener, som vil hjælpe en med alt muligt. Men man kan også
opleve noget ude i fremtiden, som giver en informationer, som man så kan bruge. Og nu er vi ved at skal slutte, men situationen er den, at fordi man i sin natliv kan flytte sit nu frem i tiden, eller nu, eller tilbage i tiden, så har man en chance for at opleve noget, som man også vil komme til at opleve frem i tiden. Og det er så spørgsmålet, ja, men er det så, fordi man faktisk slet ikke har nogen bestemmelsesret, man har ikke nogen selvret til at planlægge sit liv, det er planlagt på forhånd. Og så må man så sige, at det er ikke helt planlagt, men der er altså noget, der gør, at det ser ud som om, at man har nogle strukturer, som man lever efter. Men man har jo eksempler på, at mennesker har drømt, at hvis du kører med det tog, eller tager den flyvemaskine, så vil du styre den ned der om 3 uger, eller hvad det nu er. Og hvis vedkommende så husker det der og siger, hov, hov, så skal jeg fandme ikke med den flyvemaskine, så redder de livet. Og det er jo så en situation, hvor det, man har drømt og oplevet som en fremtidssituation, bliver afkoblet, selvom den egentlig ville praktiseres, hvis man efterlevede det uden at forholde sig til det. Nu tror jeg, at vi skal så stoppe med det her, men det er meget interessant. Ja, det er meget interessant, og jeg kan fortælle meget mere om det, og vi skal helst snakke om det næste gang. Så skal jeg køre videre, men jeg synes, jeg var nødt til at danne den kuppel af information over det, inden jeg gik ned i dybden. Må jeg spørge ganske kort. Forskel på klardrømme og almindelige drømme. Altså, jeg synes, at almindelige drømme, de forsvinder lynhurtigt. Jeg er svært ved at huske dem bagefter. Er klardrømme ikke så klare, at de står helt klart i lang tid? Altså, jeg har jo som en af de få oplevet flere klardrømme. Ordet klardrøm skal nok forstås derhen, at det er en drøm, som forsynet udsætter en for at opleve, for at give en besked om noget, som enten sker og ikke er afsluttet, eller som noget, der vil ske i fremtiden, eller som noget. Og der er det så sådan, at når forsynet benytter sig af denne informationskanal, forsynet kan benytte sig af flere andre informationskanaler, men det her, det er en absolut forståelig. Jamen, så sørger forsynet også for, at man virkelig får det med hukommelsen bragt op til ens dagsbevidsthed. Og det er så kraftigt, så du kan huske det 10 år efter. Det ved jeg, for jeg har jo selv oplevet. Men Martinus skriver ikke om klardrømme. Jo, det kan jeg jo prøve, tror jeg. Nej, hvorfor har du ikke læst? Så har du ikke læst. Det har vi ikke tid til nu, for jeg kunne godt pege på det. Men han siger ikke klardrømme. Jo, det kan du fandme tro. Nej, det er rigtigt. Han bruger ikke udtrykket klardrømme. Det begynder i 412, det skrev jeg i. Ja, det er ikke det. Nu skal vi se her. Men det kan godt være, at han ikke bruger det udtryk. Ja. Fordi der er jo også folk, som bliver styret på den måde, hvis for eksempel flyveren skal falde ned. Nu bruger vi det udtryk, ikke? At de kommer for sent til toget eller bussen eller på anden vis. Ja. Det er jo ikke altid det, vi er drømme. Der er mange metoder. Eller så over sig. Han skriver jo et eller andet sted, at
at det, at man bliver udsat for at opleve drømme, som er fuldstændig værdifulde, det er det tue, der får det store læs til at vælte, så man ikke er i tvivl om, at det er sandhed. Det er, at man har et ekstra natteliv. Men altså, at vi kan huske forkert, så kan det jo være, at jeg ikke husker, at han ikke har skrevet klare drømme. Det har han ikke. Det har han ikke.